Og action. Og godmorgen og velkommen. Og god mandag, god ny uge. Klokken er altså kun 7:15. Men jeg vågnede altså klokken 5:45. Og jeg har simpelthen glemt. Jeg har simpelthen glemt at lukke vinduet til min altan. Men der er altså stadig 23 grader varmt, selvom jeg har ligget og sovet med helt åben, og nu er der sikkert... Yes. Det er samme temperatur, som er nu. Selvom min altandør har været åben hele natten, så... Yes, det er mandag den 26. august, og klokken er 6:15. Jeg skal spare sådan lidt på pladsen på min, jeg har kun 400 gigabyte tilbage. Jeg kan godt tænke mig at prøve, om det kan holde til 1. oktober eller sådan lignende. Jeg har ikke mere end lidt over 1000 kroner her til september, så helst ikke ud, at jeg skal tage at bruge 500 kroner på en harddisk. Men lad os åbne her. Så jeg skal ikke lave 10 videoer om dagen, så jeg kan lave en ægte video, eller to, eller tre, eller fire. Så... Nå, det der med, at jeg lavede, jeg nu har lavet 72 videoer sidste uge, det er altså for meget. Og jeg lavede 105 videoer sidste uge. Yes, det går jeg og optager for sjovs skyld, men det, nu skal jeg jo bruge min... penge til mad nu også. Jeg skal jo ikke bruge mine penge til de der eksterne harddisk. Det er altså 700-800 kroner hver gang. Nu har jeg fået en stankelben en her. Som er heroppe. Yes, den vil jeg lige nappe med, jeg tror lige at tage den med et stykke papir. Ellers får jeg den ind. Og så fik jeg den, så skal lige ud i toilettet med. Yes, men jeg vil lige have en tork dansk vand. Og jeg har altså været vågen siden klokken 6:15 i morges. Så nu er jeg bare fortsætte så Netflix, så... Så vi kan se, at jeg trænger til en barbering. Så min plan er denne uge her, jeg kommer penge fredag. Jeg vil forsøge at stille og roligt komme frem til fredag morgen. Jeg har ikke nogen bilpunkt og tom gennem mit bankkonto tom. Og de der YouTube-penge, jeg fik i fredags, de blev brugt. Men jeg fik sat 1000 kroner ind på min kassekredit, det er rigtig godt. De penge på min kassekredit, de findes ikke sådan for mig. Det er ikke nogen penge, jeg bruger. Hver gang jeg bruger penge på min kassekredit, så vil afdraget stige. Jeg tror, så den min kassekredit er minus 13.000 nu. Og jeg tror, jeg skal betale 1000 kroner i afdrag på min kassekredit. Jeg har lavet budget for september, så jeg kan godt lige betale igen, men der er ikke særlig meget tilbage for det. Jeg har det der kviklån på 2400. Så det må jeg lade være med. Så hvis jeg ikke havde det kviklån, så har jeg jo haft et par hundrede, har jeg jo haft over 3000 til rådighed, så har det været fint nok. Så det kan jeg jo godt, hver tredje måned kan jeg få et måned, hvor jeg lige har lidt over 3000 til rådighed. Så det er jo nok det er de måneder, hvor jeg har allermest nu. Så kommer de to næste måneder i september og oktober, har jeg elregning og bredbånd. Og så bliver det måske til november, hvor jeg ikke har mit... Yes, video skal ikke være for langt. Kan I have en rigtig god uge? Og min film, den der The 100, er på... den har ikke været slukket natten, den har bare stået sådan her. Men jeg bare lige fortsætte. Men jeg skal ikke lave 70 videoer, den her uge, det skal jeg ikke. Så...
Så det bliver nok ikke så mange videoer i til, jo, det bliver mange videoer, men ikke 50-100 uger, det gør det ikke. Fordi så har jeg altså ikke mere plads på min ekstern harddisk. Yes, kan I have en god mandag, god uge, jeg er bare sådan fortsat, som jeg plejer. Jeg skal i hvert fald frem til fredag, og så fredag skal jeg lige se, at mine penge kommer. Så skal jeg frem til mandagen, det skal jeg jo gennem weekend, så min regning er jo ikke betalt, fordi jeg får penge fredag. Så det er jo fredag 30, ved jeg ikke, hvad dato der er. Så det er fredag den 30. Yes, så er det så mandag den 2. september. Yes, jeg skal se bare vente på fredag den 30. her, og så skal jeg gennem weekenden mandag den 2. september. Der er mega hammerende lort nu i min lejlighed, jeg er simpelthen så træt af det. Men jeg havde helt det her stå åben hele natten, og der var stadig 23 grader, så det kan altså ikke, jeg kan ikke få min temperatur ned under 20 grader i den lejlighed, så skal jeg pille alle glasene ud af mine vinduer. Jeg skal lige have en god dag. Jeg vil lave et eller andet dag. Og kom.